Hello. Sådan en lille video. Vi skal lige over på den side og få jer med. Så er det crossstrike, webmail i et ord. Det er ikke permanent anden, hvis du optager folk uden at spørge om det. Det var ikke med. Kæft, det bliver langt, mand. Det er en fredag af de her to. Jeg tror nemlig, den er for lille. Den er ikke høj nok. Så har du en mere glat kørebane. Her har du hul, der bolden nemt kører ned i. Ja, hvis der køber en lille glas, så kan den trille af. Det kan den ikke. Ja, det selvfølgelig kan den ikke. Ja, så har han fart nok på. Can you book yourself lidt ind, Hannah? Nana. Jeg tror faktisk, Take. Ja, lad os lige køre den. Now the take. You skal lige vente lidt. Jeg vil ikke gerne tage den her. Jeg tager det over. man kan godt spille, hvad man kunne gøre, men man kan gøre det ved at brede den op. Ja, og så sætter vi den så lidt med elegant. Og så bare noget tape her rundt, enten klip eller bare tape rundt. Nej, så var det. Så var der kun 2 tilbage. Den her, der er 49. Jeg vil bare lige sige, hvis der er nogen, der har lyst til at komme op på Kunstmuseet, så kan vi jo lige gå derover, inden vi har fri. Ved du hvad? Det er en knallertudstilling. Knallertudstilling? Ja, på den danske designmuseum i Randers. Men op på Kunstmuseet?